Jeg har opfundet et ord. Okay. Apropos ord. Fedt. Jeg ved ikke, om du vil kunne lide det. Jeg har opfundet et ord, som er en pendant til ensomhed. Ja. Men jeg har aldrig... Når man hører ensomhed, så tænker man, Ja, ja. Den. Så jeg har meget af. Jeg har lavet den i det danske. Wow. Jeg vil gerne sende til retskrivningsordbog. Okay, man. Er du klar? Jeg er klar. Frisomhed. Hey, nice. Jeg er frisom. Jamen, det er det også det der med, at du vælger at være alene. Præcis. Og også ensom lyder sådan lidt, stakkels. Nå, skal du have en krammer? Nej. Ja. Jeg er frisom. Ja. Jeg kan være frisom blandt tusindvis af mennesker, ja, som jeg kan være frisom i mit eget lille hjørne, ja, derhjemme alene. Ikke? Jo. Og det bruger jeg tit og ofte. Tak. Det skal jeg låne. Det må du. Jeg quoter dig. Skriv et digt. Jeg quoter dig frisom. Det må du gerne, fordi jeg synes, det skal i retskrivningsordbogen. Jeg synes, vi mangler et ord i det danske sprog, der er okay at bruge om at vælge sin ensomhed selv. Ja, fordi at på engelsk så... Og den er ikke ulykkelig. Nej, og ja, engelsk så siger du lonely som er negativ, men der er også ordet solitude. Solitude, lige præcis. Som kan være lidt mere sådan... du vælger solitude at være alene i dit eget selskab og skabe noget derfra, yeah, uden at det er negativt. Det synes jeg er ret fedt, så jeg synes helt klart, at det der ord fortjener en plads. Hun sagde det, Sara Ramme, der lige har udgivet en bog, i gang med en ny bog. Hun accepterer mit ord. Kære dansk retskrivningsordbog, frisomhed. Ja, frisomhed. Frisom.